Uka chaka, uka, uka, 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 uka chaka. Uka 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 cha cha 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 uka uka uka. Det er lørdag. Det er det, gjorde godt nok. Skal vi ud i byen så? Jeg overvejer lidt, men jamen, jeg gider ikke rigtig bare på bank. Nej, altså. Vi kan ringe efter dem nu. Vi kan være dogne og ringe efter dem. Jeg har faktisk en... Yes. Hvad er du til i dag? Er det... Det er voldsmager. Yes. De er også gode. Nummer 12 plejer vi jo på, faktisk. Jeg synes bare, at det er blevet så ordinært med det alubat. Det er rigtigt. Man får altid med alubat. Det er faktisk blevet lidt for klassisk. Ja, det er rigtigt. Så tror jeg faktisk, en nummer 23, skibersmæk, og så med leverhug. Det sidder jeg faktisk lige og higer lidt efter, kan jeg. Jeg tror mere, jeg er til den der pulsel. Pulsel? Okay. Du ved godt, hvad jeg kan lide. Kan du ikke ringe og bestille? Jo. Nummeret står... Ja. Okay. Hallo? Er det vores voldsmager? Vi vil gerne bestille 2 røvfulde, og de skal bringes ud. Vi skal have en nummer 23, skibersmæk, godt med leverhug. Nej, uden rygmærke, tak. Så skal vi have en prudensel, og der skal være en blodtud. Flækket øjenbryn, og så en springflyveskalle, hvis vi klarer det. Nå, vi er løbet tør for spring og fly. Jamen så bare en almindelig skalle med et knæspark til. Okay. Så skal vi bare have en almindelig skalle, og så med et ordentligt knæspark. Okay. Vi bruger begge 2 briller jo. Og det koster bare 5 kroner, ikke? Jamen det er fint. De har ham 20 minutter. Okay, tak skal du have. Det var det. Jeg glæder mig godt nok til at få min bryg. Jeg sidder også lige her. Yes. Kan jeg godt mærke. Det begynder at... Jeg tror, vi er rigtig godt. Ja. Men kan bare... Ja. Det skal bare være nu. Man er sej, altså. Yes. Ærede brødre! Cherokee, sortfødder og andre bagbordsindianere. Jeg har fået en skrivelse fra den hvide mand, som byder os at barbere fjerpragten, begrave stridsøksen dybt i hullet, ellers vil han komme med bøssen. Derfor opfordrer jeg alle til at spænde buen og slibe stridsøksen. Børsen hund, hvor er min hovedbeklædning? Den er lige her, mægtige laver i lyngen. Ja, ja. Ærede brødre, Cherokee, sortfødder og andre bagbordsindianere. Jeg har fået en skrivelse fra den hvide mand, som opfordrer... All right.
Bataljon, påbegynd march på stedet. I de mest uslige og dogne og klamme soldater, der nogensinde har været i Tyrkiets her, hele deres historie, nummer 42, hvad er deres formål med at være i tyrkiske hær? At vrikke, hygge og strikke, de er et skidesvin. Det er det bedste svar, jeg nogensinde har fået hele min militære karriere. Genoptag, march på stedet. Hop! Jeg vil have sådan en generalløjtnant, korporal Sjajk. Bataljon, hold! Nummer 669 til 42, højre op! 710 til 46, venstre op! Præsentere, mabe! Mabe, pop! Omkring! Præsentere, røv! Røv, pop! Balling på glædet! Påbegynd, mabe, dans! Umt, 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 umt. Bataljon, hold! Bataljon 3, I kan gå i bad. Hej med det, der pusler ved vinduet. Hvem er nu det, der pusler ved vinduet? Hej med nu det, der pusler ved vinduet. Det er bare mig til Abdullah. Abdullah, lad nu være for med mig. Abdullah, lad nu være for med mig. Abdullah, lad nu være for med mig. Jeg kommer sgu ikke, Abdullah. Hej med nu det, der tager mig på tæren. Hej med nu det, der tager mig på tæren. Hej med nu det, der tager mig på tæren. Det er bare mig til Abdullah. Abdullah, lad nu være for med mig. Abdullah, lad nu være for med mig. Abdullah, lad nu være for med mig. Jeg kommer sgu ikke, Abdullah. Hej med noget det, der tager mig på lårene. Hej med noget det, der tager mig på lårene. Hej med noget det, der tager mig på lårene. Det er bare mig, siger Abdullah. Abdullah, lad nu være for med mig. Abdullah, lad nu være for med mig. Abdullah, lad nu være for med mig. Jeg kommer sgu ikke, Abdullah. Sgu ikke godt.